Verden i dag ligner ikke den af i går. Og hvordan vil den se ud i morgen? Og hvilken rolle spiller Danmarks Tekniske Universitet? Vi er til gavn. H.C. Ørsted grundlagde DTU i 1829 med en mission om at udvikle og nyttiggøre naturvidenskab og teknisk videnskab til gavn for samfundet. Og den mission følger vi stadig. Men hvad vil det så sige? Det betyder blandt andet, at vi forsker. Så vi bliver klogere og dygtigere. Så vi frembringer ny viden, forskningsbaseret viden, så vi som samfund kan træffe kvalificerede beslutninger om kvanteteknologi, kunstig intelligens, den nationale sikkerhed og meget, meget mere. Vi skaber teknologi, innovation, viden og vækst i samfundet. Og så er vi selvfølgelig nysgerrige og begejstrede, for vi er jo på jagt efter fakta. Fakta, så godt som vi kender dem på nuværende tidspunkt. For forskningen er, som bekendt, altid på vej. For eksempel samler vi nu vores forskning i atomkraft i et nyt tværfagligt center for nuklear energiteknologier. For uanset om atomkraft har en fremtid i Danmark eller ej, så er det vigtigt for DTU, og det har det været længe, at vi har forskning på området. Fordi det er afgørende, at vi forsker i alle de teknologier, som kunne være relevante i forhold til at løse klimakrisen. Vi skal træffe vores beslutninger på forskningsbaseret viden. For vi kan ikke løse klimakrisen eller andre problemer ud fra, hvad vi tror. Nej, vi løser dem ud fra, hvad vi ved. Samfundet ændrer sig. Teknologien, demografien, geopolitikken. Og DTU følger med og rækker ud med ny viden. Og nye ingeniører, som mestrer kritisk tænkning og problemløsning, som er kreative og innovative, og som kan kommunikere og samarbejde. Ingeniører, der skal forme vores fremtid. Og dem uddanner vi, forskningsbaseret naturligvis.